Jeg har Liselotte med på telefonen. Hun er fremtidsforsker, og vi snakker om det her med, at folk i ægteskab bliver skilt efter allerede et år. Og det er altså primært de unge, der bliver skilt. Og vi har snakket lidt om, hvad man som par kan gøre for, at man ligesom hyper det at være i et ægteskab. Men nu synes jeg, at vi skal snakke lidt om, hvordan det er, hvis man er single. Nu er jeg selv single, og jeg synes da også, at vi får lidt høvl for, at man ikke har en kæreste i en alder af 25. Ja. Men jeg tænker bare, når du siger det her med, at man skal bruge en person, eller man skal gerne have en person, man har tillid til, det har man jo også i sine veninder og venner. Ja, og ved du hvad, det er også derfor, jeg ikke sagde, at det skal være den eneste ene. Ja, Vi drømmer om, at det skal være den eneste ene, fordi at den der betingelsesløse kærlighed, den kan jo noget helt, helt særligt. mm, Og veninder og venner, de er der, og de er der for dig, men det kan godt være, at du kommer i anden og tredje række, når de selv finder den eneste ene og får børn og så ja, videre. Men der er faktisk ved at blive lavet nogle bofællesskaber rundt omkring, blandt andet, hvor enlige forældre bor sammen, og så siger de, så er det også der deles af madlavningen og ungerne i hverdagen og mm, støtter hinanden, og så må de der par forhold komme og gå. Ikke? jo, Så jeg er helt sikker på, at vi ser frem imod et samfund med et patchwork af forskellige ja, i gåseøjne familieformer, typer, mm, hvor man ligesom sætter de funktioner sammen, man synes. Der er jo også mange, der har måske ikke den bedste kontakt til forældregenerationen, som har arbejdet rigtig meget og selv blevet skilt og selv flyttet rundt. Men der må man så selv vælge sig den perfekte mormor for eksempel, ja, eller noget andet. Ikke? Så det er mere noget, der skal skabes, men det er også noget, der skal arbejdes for. Fordi de der langvarige, konfliktfyldte relationer, som vi har mm, godt af at have, de er jo bare heller ikke så lette. nej, Altså, de kræver konstant arbejde. ja. Men du Og i siger dag, altså, at det er simpelthen godt at have et forhold, hvor man også har nogle konflikter. ja, det er meget, meget sundt at have positive, konstruktive konflikter. Mm, Forestil dig, at dine børn vokser op med nogle forældre, der ikke kan finde ud af at løse konflikter. De ja, får jo selv konflikter. Så ja, hvis de kun ser, at der bliver klikket med musen, så bliver man skilt, og så hopper man til den næste. Det åh lærer du gud, ikke ret meget af som nej, barn. Og vi får alle sammen konflikter, så det er ikke noget at være bange for. Men det, der er det fede, det er at kunne vise, at man kan løse det. ja. Hvis nu vi skulle sige, at der var den her idylliske drøm om, at man skulle beholde ægteskabet, og det skulle være, som det plejer at være, er der så sådan nogle råd til, hvad skal man gøre som ægtepar, hvis man gerne vil have det til at fungere, uden at gå ind og klikke på det der link der? For det første, så skal man holde sig langt fra at zappe rundt og date alt for meget. Ja, Dem der nærmest er arrangeret gift og finder hinanden i virkeligheden tidligt mm, og udvikler sig sammen, jamen det går faktisk bedre end dem, der har prøvet alt muligt og venter til de er i starten af 30'erne. Så du kan ja. godt se at komme i gang. Ikke? Det kan jeg godt Og høre. det har noget at gøre med, at man skal øve sig sammen med en partner. Du kan Mm, ikke øve dig i at være et godt parforhold som single. Altså, det er ret svært. ja, Så den der udvikling, den skal altså finde sted sammen med hinanden. ja, Og så skal man jo netop kunne være i de der nedperioder, de der øvperioder i mm, stinkfaserne, og dem tro skal man på, at man acceptere. kan arbejde sig ud af dem Ja, og komme ud igen. Ikke? ja, En anden sjov undersøgelse, den viser, at hvis man har rigtig mange mennesker med til sit bryllup, så er sandsynligheden for, at ens ægteskab kommer til at holde bedre. nå, Og den ene grund til det kunne være, nej, nu har vi brugt så mange penge på det, nu må vi hellere holde sammen, ellers er det pinligt. Men den anden er faktisk, at så har man nogle tætte, som du siger, veninder eller venner, ja, der kan støtte dig, når der er krise i ja, forholdet, som du kan læne dig op af og sige, lige nu, der går det bare helt af helvede til. Hvad ja, synes du, jeg skal gøre? Og så videre. Ikke? Så man ikke lukker sig om sig selv i sit eget lille tosomme univers, mm. men er udadvendt og åben, og på den måde bliver styrket af et stærkt netværk. Mm. Jeg synes virkelig, det er interessant, det her emne, så jeg tænker lidt, sådan noget med utroskab og sådan noget, har det ikke også en faktor, nu Jo, når det er så nemt a at zappe rundt? jo, altså, og der tror jeg, at utroskab i dag, det handler meget om, har man været sammen med hinanden? Og der kunne Mm, man sagtens forestille sig de her fremtidige parforhold, hvor jeg spørger nysgerrigt til, hvordan gør I det? mm, Jamen, så kan man godt være sammen med andre, ja, men det er noget, man har aftalt. ja, Så der er en total ærlighed omkring det. Så troskab vil sige, at det er en rejse, man er på sammen, og de her eksperimenter, det er noget, man laver sammen. Så du har måske været sammen med hinanden, mens jeg har siddet ved siden af, eller vi har udvalgt personen sammen, mm, eller hvad det nu kan være. Men i hvert fald, så man udvider de der grænser for eksperimentering, og det er en rejse igen, hvor du skal op på et bjerg ja, sammen
og du ikke står dernede alene ved bunden og tænker, hvor er den anden på vej hen? Er de oppe på et andet bjerg? Ja. Og det er jo det, der er lidt udfordringen i dag. Altså sundhedsplejerskerne river sig i håret. De sagde, at i gamle dage var det så let, fordi moren kiggede på barnet, faren kiggede på moren, og så var der ligesom styr på det. I dag der står både far og mor og stiger på det her barn som deres eneste livsvarige relation, og i virkeligheden står de på hver deres side af bjerget, hvis du kan følge mig. Ja. Ej. Men så tænker jeg også, når man så har været sammen, hvis man har været sammen fra en ung alder, så er det måske netop, at man skal ud og eksperimentere lidt, selvom at det er lidt tabu. Det her. Ja, i sit parforhold. Ja. Ja. Men, og der er jo masser af ting, man kan gøre, så det er jo meget med ikke at opleve, at et parforhold, det er det, der er stationært, det er det, der ikke skal arbejdes på. Og der tror jeg, vi får noget hjælp fremadrettet. Nu kan jeg se som fremtidsforsker i Silicon Valley, der eksperimenterer de helt vildt med chips, vi får under huden, sådan så man kan se, okay, nu har du ikke, der er også lavet sådan nogle smarte smykker, nu har du ikke set din kæreste i øjnene i 2 dage. Okay. Så kan du godt komme ind i kampen. Ja. Ikke? Sådan så man lægger målsætningerne om det gode parforhold ind på linje med at holde sig i form og med skridttal, og man får gået nok. Altså også, om man får plejet det der sexliv, om man får plejet det der kærlighedsliv. Okay. Så det er ikke bare at det sidste, der er tilbage, når man kommer dødtræt hjem som en opredet karklud der kl. 11 om aftenen. Ikke? Og det er jo tit det lider under, fordi arbejdet, jamen der er mangel på kvalificeret arbejdsplads. De skal nok sørge for de skal nok sørge for at holde dig dybt engageret og aktiv og give dig masser af ros og barnet, jamen det er jo det her trofæbarn, som du altid har drømt om, og der skal du hente, inden frugten bliver uddelt i børnehaven, og være den perfekte mor. Men der er ikke rigtig nogen, der værner om de der parforhold ud over en selv. Så der vil det være godt enten at have nogle tredjeparter ind over, eller have de der gadgets, som gør, at man lige bliver husket på. Det er altså om morgenen, I skal have det der sexliv, mens I er friske, og dagen ligger foran jer. I stedet for at gemme det til sidst, når det er bare sådan noget der skal overstås. Har du et eller andet navn på sådan en gadget der, hvis der er nogen, der sidder og tænker, det skal vi fandme have? Nej, jeg har egentlig ikke lige fundet nogen frem her. Nej. Men så ved vi i hvert fald, det findes. Ja. Så man altså lige nu, så er der masser selvfølgelig af apps og gadgets til at finde folk. Men det der med at vedligeholde, der er lidt længere mellem snapsene. Ja. Men må ikke det kommer, det er jo ikke et unikt udfordring, kan man sige. Nej. Men jeg synes lidt, at det lyder som om, at vi har lidt dårlige kår som singler. Hvis jeg havde da tænkt, at jeg skulle være gift en gang og have et langt og lykkeligt liv med en mand. At det er bare helt... Det skal du også. Det skal jeg også. Ja, du skal bare øve dig rigtig meget. Ja. Og så skal du lade være at tænke, at det bliver den der forelskelsesros hele vejen. Og så kan du godt være, at du siger, at så er det alligevel sjovere at være single og forelsket. Ja. Så det er jo... Det er at være lidt realistisk omkring det, så begynder at øve dig nu. Det er ikke noget, man kan gå og tænke sig til som single. Man skal i gang, man skal ind i kampen. Ind i kampen. Det er simpelthen råd til singlerne og til parerne, så er det måske at få fat i nogle af de her gadgets, så man kommer til at pleje sit forhold, som man plejer sit arbejde. Ja, og så har vi altså en generation, vi kalder den fællesskabsorienterede sociale individualister. Vi har jo alle sammen vokset op på rød og grøn og blå stue og lært at lytte til hinanden og lært at løse konflikter og lære at være sammen mellem kønnene og sådan noget. Så alle de der anti-mobningskampagner, hvad ved jeg, så vi burde kunne nå længere på literen, end vi gør. Ja. Altså, og vi ved jo godt fra forældregenerationen, som bare hoppede fra den ene skilsmisse til den anden og taget aben med sig, at man skal arbejde med sig selv, ellers flytter man sig ingen vejen. Ja. Så jeg tror også, der er en parathed i den der 20-30 år generation til faktisk at arbejde med sig selv. Ja. Men det har bare ikke rigtig givet på det endnu. Nej. Fordi der er mange fristelser. Ja, det gør det ikke. Og så er det jo også det her med, at vi skal jo ikke have parforhold for enhver pris. Altså, vi skal jo leve rigtig, rigtig længe, ikke? Til vi måske er 100 år gamle. Ja. Og der er det måske, at en levetid er mere relevant med at sige, at vi har et ægteskab, der varer 7 år, og så holder man bestyrelsesmøde og bestemmer, om man skal fortsætte. Ja, det er altså det er en sjov tanke, og jeg er virkelig spændt på at se, hvad fremtiden bringer, og om jeg selv nogensinde får det til at fungere. Du skal i hvert fald have tusind tak, Liselotte, fordi du vil være med her. Held og lykke til dig. Tak.